Og velkommen til MCH Arena, hvor vi med denne kamp mellem FC Midtjylland og Sønderjyske tager hul på tredje spillerunde i Superligaen. Og man kan sagtens argumentere for, at det er de to bedst spillende hold i Superligaen indtil videre i denne her sæson. Ja, så skal han altså være bedre skinder på det her. Og chancen Midtjylland. Der sparkes væk, nærmest på målstregen af Niels Lodberg, hovedstød Morten Duncan. Men nu er han klar til at komme afsted i denne rode. Og også en Augusten klar til at komme afsted, men det er op imod Midtjylland-målet. Mulighed for omstilling. Bevægelse i feltet, Augusten ind mod. Og så chancen, og kasten er der! Og igen, Nikolaj Madsen. Prøv at se, Augusten, han er startet sit løb, inden afleveringen går mod ham. Og de er altså kun to derinde, de er faktisk to mod fire, men Fabricius tager det løb, der gør, at Sjevchenko er nødt til at følge med ham. Og Sjevchenko er nødt til at følge med ham. Og det åbner rummet op for Nikolaj Madsen, som vi har rost meget for at være dygtig til at finde det helt rigtige rum ind i feltet. Også med Frank Christensen på banen. Kommer med et godt løb her. Frank Christensen op, og med... Og så er der, det bliver der op i bunden. Men offside. Den har faktisk første omgang retning mod Frank Christensen. Det er så ikke ham, der... For at hætte på den, som jeg ser det. Der er ikke offside i frisparket her. Det er Julesgaard med god sag. Og Bund ikke offside der. Nej. Og det er en fejlkendelse. Tør jeg godt sige. Det tør du godt. Ja. Ud at tage. Skinder. Bokser igen. Retur til Julesgaard. Sauer med venstre igen. Mange Midtjylland-spillere. Og så er chancen med kassen. Gør det rigtigt her, men det er her chancerne vil opstå. Tvivlsomme med bolde ind i feltet. De er svære at clear. Arthur, Frank Christensen, Morten Duncan med flere. God bold igen! Og kassen er der! Morten Duncan Rasmussen! Altså i Husgaard, den slår han bare 9 ud af 10 gange helt perfekt. Prøv at se. Den er op over de første, og så er den så lav, at Duncan bare skal dukke sig efter den. Og det er virkelig, virkelig fin venstrefod, han har i Husgaard i situationen her. Kæmpe jubel på MCH Arena. FC Midtjylland gør rent bord indtil videre i de første tre spillerunder i Superligaen, altså oppe på 9 point. De skulle i en anden værktøjskasse.